Og så foretager vi lidt af et emneskift, for nu skal det nemlig handle om afskeden med vores nærmeste. Det emne har samfundsdebattør og forfatter Knud Romer nemlig valgt at tage op i en dokumentarfilm, hvor vi følger hans hjertegribende afsked med sin far, som er dement. Velkommen, Knud Romer. Tak skal du have. Jeg synes, vi skal springe direkte ud i det og se et klip fra din film, hvor du sidder oppe på din fars plejehjem og taler med din far ganske få dage før han dør. Øjeblik med mor. Ja, altså med din kone. Ja. Kan du huske mere i dag? Kan du ikke huske, vi snakkede om det? Nå, jeg er også med den tyske. Ja. Nej, kan jeg ikke. Det er sjovt, det har ikke festet sig så meget. Det er bare mærkeligt, I har været sammen i 50 år. Ja, det kan jeg heller ikke forstå, hvis det er rigtigt. Jeg tænker samtidig, er det rigtigt? Det er rigtigt. Hvad er det sket? Og jeg mener, hvor kommer du ind? Ja, det er din søn. Nej. Far. Hvad? Det er jo din søn. Ja, du er min søn. Ja. Ja, jeg kan ikke påstå, at jeg har prøvet det selv, men jeg forestiller mig, at det er en svær samtale. Ja, det er der jo noget, der tyder på. Men at det må være en svær samtale at have med sin far, det her med at skulle tale med ham om, at han faktisk ikke kan huske ens mor, og man også lige skal minde ham lidt om, at man faktisk er hans søn. Og så har du også valgt at dokumentere det. Ja. Hvorfor det? Jamen altså, vi bliver for det første alle sammen gamle. Og du kunne jo høre, at en fjerdedel af os, vi kommer på antidepressiv medicin af ensomhed. Ikke? Og det vi kan se frem til, det er, at vi bliver udgrænset og isoleret på randen af samfundet. I et lille hamsterbur på en 20 kvadratmeter, hvor vi kan sidde, hvor der lugter urin, hvor vi får udkogte grøntsager, hvor vi sidder fuldstændig mutters alene. Ikke? Og familierne har ikke mulighed for at tage sig af dem, specielt når en femtedel af os bliver så demente. Ikke? Hvis du er meget gammel og dement, jamen, så er det umuligt for dig længere at passe på dine egne forældre. Og jeg havde ikke kvadratmeterne, jeg havde ikke pengene. Jeg prøvede at købe en stuelejlighed, jeg har ikke råd til det. Jeg havde ikke råd til en storbarmet blondine, der kunne forsøge hans sidste dage. Og det han fik for at betale skat i 60 år, det var at sidde der, og han sad med en ubehandlet, blærebetændelse, så han glider i sit eget tis. Og jeg synes, det er så forfærdeligt. Altså det er min skammens dag, det var, da jeg måtte opgive at passe på min far, som han har passet på mig hele mit liv. Og så nærmest ligesom at være et moderne samfund, som er et af verdens rigeste. Og hvor det ser ud som om, at vi sætter vores gamle på en isflage, og så bare skubber dem ud i havet. Og at velfærdssamfundet, det er i virkeligheden dem, som bliver fri for de gamle. Som bliver fri for at passe på dem, som kan gå på gourmetrestauranter og køre firehjulstrækker og have et fantastisk fri selvrealisering. Og først og fremmest have et arbejdsmarked. Ikke? Fordi det er jo arbejdsmarkedet, der tvinger os til hele tiden. Altså det, som ikke kan begå sig på arbejdsmarkedet. Det, som ikke kan bringes på vareform. Det, som ikke er det nødvendige middel til det rationelle mål. Det, der ikke kan bruges til noget. Det bliver institutionaliseret. Om det er de dumme, om det er de handicappede, om det er de gamle. Og også om det er spædbørnene. Spædbørnene er jo også bare i vejen. Vi skal jo have frie hænder. Så ind med dem i en institution og aflevere dem, når de er 12 måneder gamle. Det er der jo ikke nogen, der gør frivilligt. Det er jo ligesom at rive sit hjerte ud. Og lige sådan, når man afleverer sin far på et alderdomshjem og til sidst giver op. Det er jo ligesom at rive hjertet ud af sin egen krop. Og familien hænger ikke længere sammen. Der, hvor der burde være en gamle i familien, der burde være unge og spædbørn i familien, og man burde sidde omkring et bord og passe på hinanden og sådan noget, der er vi blevet fuldstændig splittet ad, ikke? For at dem, der er arbejdsduelige, kan arbejde konstant. Og for at det hele skal være effektivt, eller hvad? Det skal være effektivt, ikke? Og jeg mener, du lægger plejehjem, dem lægger du ved et hospital, fordi så kan de sidde og kigge på det, de har udsigt til. For det er det hurtigste, de skal lige over på hospitalet, ikke? Man spørger sig selv, det vil jo ikke være dyre at lægge plejehjem ved en børnehave. Og så vil de her, vores gamle, der i det mindste på en eller anden måde indgå i et samfundsliv igen og være en del af det menneskelige fællesskab, en del af hverdagen, i stedet for at blive udgrænset og isoleret på randen af samfundet, hvor man ikke længere er en del af noget som helst, ikke? Knud, vi skal lige prøve at se et andet klip fra filmen også, fordi du nævner selv det her med, at din far falder i sit eget tis, og derfor kommer han på hospitalet. Ja. Og netop den scene, den kan vi lige hoppe med ind i her. Hej, Andrea. Altså, han ligger jo til udsmut. Han ligger og ser ud, som om han dør. Han er sådan helt væk, og han kan ikke forstå noget som helst. Og det mest latterlige, at han ligger vildt ude på gangen. Han ligger på gangen. Og de har placeret ham lige ved det fucking dørtryk, så der eneste spasser, der skal igennem den fucking dør, skal række hen over ham og trykke på.
at du er helt forståeligt meget vred her, men du er selv inde på det her med, at det er så fragmenteret det hele, og vi deponerer vores gamle og vores børn alle vejen. Der er vi på Bispebjerg Hospital, ikke? Og det var et underbemandet, overbelagt hospital, hvor intet fungerede, og man har jo tillid til, at sundhedsvæsenet fungerer. Ja, for hvorfor greb du ikke ind? Jamen, hvad skal jeg gøre? Jeg er jo fuldstændig magtesløs, og det er en samfundsautoritet, og de har for det første fået alle mine penge, så det private hospital kan jeg jo skyde en hvid pile efter, ikke? Og jeg har tillid til lægerne. Jeg har tillid til, at de gør det rigtigt. Vi sætter jo så ikke op i et fly. Det er jo tillid, der får samfundet til at hænge sammen. Men jeg ville jo ikke sætte mig op i et fly, hvis jeg ikke havde tillid til luftkaptajnen. At han ikke var fuld, og at han ikke vidste, hvad han lavede. Jeg ville ikke engang have tillid til at sidde og snakke med dig, hvis jeg troede, du ville hive bukserne ned på mig. Ikke? Det er tillid, der får samfundet til at hænge sammen. Min tillid, den er brudt. Altså, der så jeg jo ikke andet end ting, der ikke fungerede. De vidste jo knap nok, hvilken hofte de skulle operere. De gættede så nærmest, var det den venstre eller den højre. De er jo lige meget, de ved jo godt, at han dør af en blodprop. Det gør jo gamle mennesker, når de bliver opereret. Så ligger han og har vand i lungerne. Så står der en mand med et apparat til at få vandet ud. Jamen, det fungerer ikke. Han siger, ja, det er gamle lort, det fungerer ikke. Pludselig ser jeg manden tage ilten ud af næsen på ham for at flytte hans seng. Og der ville jeg jo gribe ind. Det var jo døden, jeg stod ved. Derfor rådte jeg min far. Jeg skulle have sagt, stop, hvad laver du? 30 sekunder efter har en hjertestop. Det virker nærmest som om det er en dødsfabrik. Så kommer der en hjertestarter. Dur den? Nej, de interesserer sig mere for hjertestarteren. Spar, det er gamle lort, det fungerer ikke, og sådan noget. Ikke? Og så opfører de et stort teaterstykke, fordi jeg ved da godt, at når der er gået nogle minutter, jamen han er jo hjernedød. Og de spillede det der skuespil i 10 minutter, eller sådan noget, indtil jeg spørger dem, hvad laver I? Altså, og så skal vi holde op? Jamen, er han ikke hjernedød? Jo, ikke? Og så kunne jeg så sidde og mærke min fars puls, og så er han død. Ikke? Det han fik ud af, det var den mest korrekte mand, den mest anstændige samfundsborger. Det han fik ud af det var 3 måneder på et plejehjem i sit eget tis, og 2 dage på Bispebjerg Hospital. Og det, der endte med, det var, at jeg kom hen til en bedemand, som siger, nå, her er urnen, ikke? Vil du spise den nu, eller vil du have den med hjem? Ikke? Så siger han, den skal begraves nede i Nykøbing. Nå, vi sender den ned i en taxa. Jeg vil da ikke have min fars urne står i bagagerummet på en taxa på vej ned ad Sydmotorvejen. Nu begynder man at snakke om rustvogne, som her også skal være mere effektive. Kan der ikke være 2 kister, 3 kister, 4 kister, 5 kister? Ikke? Og begravelsen er fuldstændig uden ritual. Der kommer en graver, du putter ham ned i jorden, grus over, færdig, væk. Det hele er fuldstændig uden fællesskab, uden ritual, uden mening, uden seriøsitet, uden højtidelighed. Og det er som om, at de ting, forgængelighed, sygdom, alderdom, alle de ting, som er en fuldstændig integreret del af det menneskelige liv, er blevet fuldstændig udgrænset, fortrængt, benægtet, og vi tager os ikke af det, simpelthen. Og vi tager os ikke af det på den. Det er som om alle menneskelige hensyn og alle moral er forsvundet. Hvad skal vi gøre ved det? Jamen, altså ligesom Hausgaard sagde, altså begynde at i virkeligheden at diskutere, hvordan vil vi indrette samfundet, og hvordan vil vi leve vores liv, og ikke lade os diktere af en eller anden økonomisk tvangsmæssighed, en eller anden instrumentel fornuft for alt, der ikke kan varegøres, alt som ikke er den lige linje, alt som ikke er effektivt, skal udraderes. Er til, så er det vejen og ikke målet. Er til, er det det, som er besværligt, som er det rigtige. Er til, er det det, som ikke kan betale sig, som er det rigtige. Og først og fremmest skal vi prøve at se, om vi dog ikke kan få vores familieliv til at hænge sammen. At vi ikke har et arbejdsliv, der tager hele vores liv, og at det er arbejdsmarkedet, der bestemmer, hvordan vi indretter samfundet og livet. At det er en moral og nogle menneskelige hensyn, nogle menneskelige værdier, der dikterer, hvordan vi vil leve livet. Og hvis vi vil være sammen med vores spædbørn, vi vil være sammen med vores forældre, når de bliver gamle, vi vil have en ordentlig familie og et ordentligt liv, hvor vi kan passe på hinanden, så må vi indrette samfundet efter det, og ikke lade nogen diktere det. Knud, jeg er ked af at afbryde dig her, men nu er bolden givet op. Ja. Jeg er rigtig glad for, at du var. Ja, det må du i hvert fald, og vi var rigtig glade for at høre dit bidrag her. Og din film, Når et blad falder til himlen, den er på vej ud på flere forskellige filmfestivaler, så der kan man se den og så selv få syn for sagen. Tak for besøget. Tak skal du have.